Jeg har altid rodet mig med EDB, og derfor synes jeg, det lå naturligt til mig, at det var mig, der skulle finpudse bandets første single. Jeg synes, det går rigtig godt med vores første hit-single, ikke? Den er blevet rigtig god. Vi har arbejdet meget, rigtig meget på den, og hårdt på den, hårdt arbejde. Det er et hårdt stykke arbejde at være en kendt, fantastisk, professionel musiker. Men jeg synes, Dustin har gjort det godt. Han har faktisk gjort en stor del af arbejdet, ikke? Han har siddet ved computeren og finpudset det sidste stykke arbejde og lagt en virkelig god sangstemme i det her værk. Vores første single. Vi julede ringe efter en pizza, og vi var ved at blive sulten. Vi var rart at sidde og arbejde og lave CD'er og singler og sådan noget. Ham Uffe, som har kebabhouse, han har voicebox, så han er altså lidt svært at forstå nogle gange, må man nok sige, han er. Hej, det er Jule. Hej. Jeg skal gerne bestille tre pizzaer. I nummer 45. Ja. Ja, og så en nummer 48. Og så en nummer 51. Ja. M&M's på nummer 48. Yeah. Jeg ved det godt, men der skal simpelthen bare M&M's på den nummer 48. Der er det, du simpelthen nødt til at lære at leve med. Der skal M&M's på, ellers så betaler vi simpelthen ikke for det, hvis han kommer uden M&M's på. Det er super. Ja, hils ved hils. Ja, farvel. Så det er nok pizzaen, der kommer, drenge. Goddag. Du bestilte den pizza? Ja, det gjorde jeg. Det er en fin lille guldkæde, du har der, hva'? Den er sammen fin. Tak skal du have. Du holdt din kæft, du bestilte med der M&M's. Ja, men... Du fortæller, at en pizza, den koster 5 kroner, og M&M's kan koste 20. Ja, du kommer til at betale mere. Du kan fandme få... 98 kroner her. Nej, du får... Ja, du får sgu for en der. Vær så god, du. Tak skal du have. Ja, tak. Jeg skal fandme have 2 kroner igen. Ja, værsgo. Tak skal du have. Du må hilse derhjemme, ikke? Ja, det giver. Efter vi er færdige med at arbejde på vores første single, så besluttede drengene, at vi skulle fejre det med en pizza, men det er ikke så meget til, så jeg fik bare en rugbrødsmad i stedet for. Hvad skal vi bare til her? Så er der bare pizza, drenge. Det er bare super lækker her. Lad os se, hvad er der med den her? Nå, M&M's. Det kan vist kun være til ting her. Søren er det der. Hvad er det for noget, Jule? Jeg har fået en gave her. Hvor er det? Den tror jeg vil gemme. Du kan sgu da også lige få den, du. Det er vist bare. Så er der en pizza her. Det er vist min. Det er min pizza. Og så kan der jo kun være til noget. Pizza er tilbage der. Så er den der. Så. Hej. Velkommen, dreng. Det ser bare super lækker ud. Nå. Altså, Dustin, du er da bare ved at skåre sig her, hva'? Jeg skal jo se godt ud til musikvideoen. Du ved jo, det er det, de unge vil have. Vi har arbejdet rigtig hårdt på den nye single, som vi håber, I alle sammen kan lide. For den er virkelig, det er fantastisk. Fantastisk musik. Fantastisk beat. Bare med at se, hvor er det, der tror mig. Jeg synes egentlig, det overgik mine forventninger. Jeg synes, det bliver næsten landeplag, det er jeg sikker på. Mit navn er Jens Dibbel. Jeg vil gerne have lov at præsentere for jer bandets første single. Vi elsker citronmåner. Værsgo. Thank you.
har bandet en svaghed for citronmåner? Hvordan kan man køre et pizzeria med en voicebox? Har Uffe en svaghed over for Jule? Er bandet endelig på vej mod succes? Følg med i næste episode.